Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille et spil i Roblox, som hedder Hooked. Og det gælder om, at man skal sådan have sådan en her, og den kan man prøve at dræbe folk med, tror jeg. Og så skal man egentlig bare vinde, og så kan man købe en hel masse seje skills og hooks. Og sådan nogle hooks. Ja. Spænder lige et hjul. I tog virkelig godt imod af min anden Roblox-video, så vi laver noget igen. Hvad for et hold er du på? Jeg er på hold Google. Og jeg er på hold Google. Men prøv lige at se den her hook her. Ja. Det er fedt nok, du bare prøver at dræbe mig, men ja. Yeah. Men det kunne være mega fedt, hvis vi gik ned og like og subscribe. Jeg sætter lige videoen på pause, og så like og subscribe. Ja, det kunne være mega fedt. Ja. Det ville vi blive rigtig glade for. Nej. Og så er der nogen, der har windsurfet. Ja, den her, tror jeg. Så. Sorry, William. Fedt nok, du bare prøver at dræbe din egen teammate, men ja. Ja. Nej. Så kan du se heroppe, hvad tiden er, og hvad pointene står. Lige nu ser det ud som om, at gul hold fører ret stort. Ja. Yeah. Vi kukker sgu. Ej. Jeg tænker måske en runde, at vi skal prøve at være mod hinanden. Så lad os se, hvem der har flest skills, som man siger. Jeg tror også, man kan lave en ved en til det her. Selvfølgelig. Ja, det kan vi også prøve. Så kan vi lige se, hvem der er bedst. Ja. Så vent til slut, så laver vi en NV1. Ja, vent til slut, så laver vi en NV1. Hvis man kan. Lad os lige se. Ja, det tror jeg godt, man gør. Det ved jeg ikke. Men hvis vi kan, så gør vi det i slutningen. Men bliv lige hængende alligevel. Ja. Nej. Og fik 2. Jeg fik dig. Okay. Det er der, du er. Nå, det kommer vi. Så fører jeg bare. Har vi jo. Nå. Det ser ud som om, at vi prøver at nakke hinanden. Ej, så det er. Hvad siger du til det? 4 kills? Eller du har så også 4 kills? Så. Nej, jeg er 5. Tak, teammate. Ja. Nu kukker vi. Jeg skal væk. Jeg gider ikke at dø dig. Jeg reddede ham. Jeg reddede ham sgu. Ej, så dør jeg. Sådan gør man jo bare. Så.
Hvis vi glemmer sådan på et tidspunkt at snakke, det er på grund af, at man er virkelig koncentreret i det her. Ja. Så det her er også lidt hårdt. Nej. Hårdt for hjernen. Sådan er det jo bare. Nej, så det er det. Jeg løber. Nej. Oh shit. Det er kæft. Der er der gang i jer. Nej. Du er så... Nej. Så vil jeg altså også lige at dø. Bum. Fik det dig? Ja, men ikke så. Nej. Nej. Vi er faktisk bagud. Ja, selvfølgelig er det. Hvordan er vi gode? Man er ikke bagud. Hvis man er bagud, er man ikke god. Jo, man er det. Nej. No. Ej, den her. Jeg kan ikke lide det her. Ja. Vi ses, William. Jeg skal nok få revenge. Ej, fuck, jeg døde. Jeg døde faktisk ikke engang. Nå, nu gør jeg så. Ja, teammate, du er varm. Og så får jeg det lige. Der var også blæk på min skærm, så jeg kunne ikke se noget. Det var egentlig en superpower eller sådan noget. Jeg løber sgu. Herovre. Hvor jeg gør det der. Nej, jeg gør ikke det der, Bonnie. Jeg gør det her. Slash. Nej. Nå. Slash. Det lader til, at vi vandt. Victory. Nå. Så ser vi lige startplanerne. Ja, jeg har allerede scrollet videre, så jeg kunne ikke rigtig nå at se det. Mine øjne, de gør ondt. Jeg kunne ikke nå at se det. Men de går jo ondt af alt den, hvor flot det er. Hvor flot det er. Nej, det gør det ikke. Så det bliver først det samme med at begynde. Please en god en. Nej. Nå. Så har jeg ikke penge nok. Er vi på hold? Du er på hold grøn. Ja. Vi er på hold. Det gør jeg jo sådan lidt med vilje. Ja. Oh shit. Du er low. What the damn? Da. Det er som om jeg ikke kan. Nej. Vi fører stort, mener jeg. Jo. Lad mig lige lave. Jeg løb. Nej. Jeg må ikke dø. Jeg skal bare have dem. Jeg redder dig. Jeg redder dig.
Nå, så. De der folk, de står i vejen. Min teammate står i vejen. Ej, de er irriterende, dem her. Død. Jeg smadrer hele tiden bare min teammates. Nej, jeg skulle have healing. 2 healing lige foran mig. Dræber bare hele tiden holdkammeraterne. Boom. Så. Mens I venter på, at runden bliver færdig, så sæt lige videoen på pause, så gå lige ned og smid et like og subscribe. Og skriv, hvis I skal lave noget mere af det her. Og husk, hvis I gerne vil vælge, hvad for noget vi skal spille i næste video, så husk at skrive det ned i kommentarerne. Ja. Det var fedt. Bum. Ja, jeg redder dig igen. Så det er altså lidt. Nakke, nuka. Jeg tror, vi vinder. Ja, det tror jeg også. Jeg gætter bare på, at vi vinder. Nå ja, vi vandt. Ja. Kan vi lige snakke om en fed hook, jeg har her? Eller hvad man siger. Lidt mærkeligt, men ja. Ja, vi tager den sgu. Ja, gør vi jo. Yay, endelig. Nu tænker jeg ikke, vi skal være på hold længere. Ja. Du går over i den der green, og jeg går over i, eller hvad? Og jeg er nummer 1. Hvad er du gået ind i? I gul. Så går jeg ind i... Nej. Ja. Det er mig mod 2 andre. Sådan der. Ikke mere. Hallo, så William, så fik jeg lige dig. Jeg var også slow. Okay, man kan hoppe højt på lidt. Hold da kæft. Hold da kæft. Hold da voldsomt. Ej. William. Oh shit. Der var simpelthen en af dine teammates, der valgte at dræbe mig. Det er klogt. Det er klogt træk. Nå, William. Jeg var lige ved at dræbe en, og så dræber du mig. Ja, fik dig endelig. Hvis. Nej.
skete der lige der for jer? Aner det ikke. Men nu er jeg inde på midten. Det er jeg også. Eller ikke mere. Nu er jeg endnu mere inde på midten. Nu er jeg ude i siden. Det går sgu ikke så godt lige nu. Nej, så kommer du bagfra. Det synes jeg faktisk ikke er i orden. Så dør du. Det er bare fedt, du vælger at dø. Jeg har reddet ham lige for verdens farligste Det er så meget. person. Jeg løber efter dig, så tager jeg lidt. Nå, Jeg huggede dig. nej, men jeg huggede også dig. Vi huggede hinanden. Jeg kom til at hugge min teammate. Nej. Jeg bliver lige nødt til at komme ind i mit flow her. Altså, at du ikke kan ramme. Ej, jeg ramte en af dine venner. Jeg er en af mine venner, ikke mig. Nej, det er hele tiden den der, jeg ryger ud på. Et liv smutter jeg. Efter fuldt liv, så er jeg smuttet igen. Efter de hjerter, jeg har knust i den brand. Nej. Jeg er stadigvæk den, der har flest kills, så det er fint nok. Jeg kommer her. Jeg er lige begyndt at tage mig sammen her. Så Nå ja, på grund af, at du har tredje mest. nej, du sagde få kørt 4 mest. nu anden. Nu tredje. Jeg blev bare ikke hugget sådan. Det skal vi løse det der. Ja, vi vandt! Ej, Kan man lige se MVP'en? MVP'en, der er heroppe. vi kan da ikke se så meget. Det er bare ikke, man kan se. Woohoo! Men jeg tænker, vi skal tage en V1, hvis vi lige kan finde ud af at gå ind i det. Så jeg tænker bare, vi klipper til, vi er inde i en V1. På vej. Vi er inde i en V1. Og der skal vi se, hvem der klarer os bedst. Ja. Ja, Det er sgu ikke så godt, det der. 1-0. Ej. Hvad man løb hele tiden, er du bange? Ej, William, kom nu. Jamen, jeg har en taktik. Ej, læg nu lidt. Nej, så ryger jeg ind i den der. Yes, mand. Det var dumt. Men alligevel rammer du ikke. Så det var ikke... Nej, hvor er det dårligt. Ej, kom nu lidt. Hop. Ja, Hvorfor? 2-1. Okay, nu kæmper du lige sådan ordentligt som en mand, ikke? Og ikke sådan der. Bare ikke sådan lige. Det er ikke sådan. Det er ikke sådan, vi gør det.
Nej! Ja. Nej, du fik også et point. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg har hele tiden haft 2. Nå. Nej! Nej, hvordan hooker du mig stadigvæk? Ja, som I kan se, er jeg ikke god til det her. Rematch. Vent. Så tager vi en rematch. Vi tager lige Er du sikker på, at vi tager? sidste 1v1, og så tænker jeg, at det var alt for den her video. Men lad os Ja. lige se os 1v1 i sådan et her map. Det her, det er jo min hademap, så Nå, det er jo fedt for mig. det er lidt. Nej. 1-0. Ja, Nej. Jeg kommer til at hoppe, mens jeg ikke har mit boost. Nej, jeg har ikke engang mit boost, så hvor er det dårligt lavet af mig. Ej, det er nærmest pinligt, det der. ja. Ja. Os. Nej, så der er de der pigge. Så. Jeg fører dog Er vi stadig sgu i ikke gang? så. Nej, hvordan hooker du mig? Jeg er oppe i luften. Det her Nej, spil, det stop. giver ikke mening for mig. Enten er jeg bare en dårlig taber, eller så virker det rent faktisk ikke. Måske begge dele. Nej, lige. Så bliver det sikkert ligesom før. Ja, det gør det jo sikkert. Du starter lige med at vinde, og så... Nej. Jeg tror, du vinder det her. Nej, det gør det. Fuck. Ja. Ja. Jeg tænker, det var alt for den her video. Hej hej. Ja.